Nu skal vi til at øve retningsbestemt afsæt og tap i forhånd og baghånd. Markeren på den anden side af nettet kaster skiftevis til forhånden og til baghånden, mens spilleren herover sørger for at have fokus på at lave et godt retningsbestemt afsæt, få trykket godt frem, holde albuen højt og møde bolden med catcheren opadgående.